Du kan se småt hver dag på Disney Junior. Men nu er det tid til endnu et magisk øjeblik. I dag skal et nuttet togelskende pindsvin leveres til sin familie. Men rejsen gennem Småts hovedkvarter gør ham lidt bange. Kan Pip og Freddy må hjælpe ham igennem og få leveringen tilbage på sporet? Hver gang vi hjælper ham, er der noget nyt, der skræmmer ham. Nogle gange er det vist bare svært at gøre nye ting på egen hånd. Vent lige et øjeblik. Måske behøver Peter slet ikke gøre det på egen hånd. Peter elsker tog, men de fleste tog har ikke kun én vogn, som du ved. Der er et lokomotiv foran og en tjenestevogn bagi. Vi kunne være de andre vogne. Kom så, Freddy. Den her pingvin har en plan. Så er det nu. Hop ombord. Fuld fart hjem til din mor og far. Ikke noget piv, for jeg er lokomotiv. Og jeg er tjeneste. Vågner for dig hjem. Kan nu du fuld fart frem. Du skal ikke være bange, du er en vogn blandt mange. Du har din hånd, så regn med dem. Og så er det fuld fart frem. Bare fuld fart frem. Bare fuld fart frem. Fut, fut. Frem, frem, frem. Fut, fut. Og vi kan love dig, du er ikke alene, nej. Vi får dig hjem. Bare fuld fart frem. Flot plejet, Julia Flyver. I fandt på en klog metode til at få Peter gennem rørsystemet. Og godt spillet på ranglepip. Det er jo det, vi er her for, chef. Pip og Freddy fut-fut fejrede vores søde lille vens bekymringer bort ved at tage ham med på en musikalsk togrejse hele vejen igennem hovedkvarteret. Bliv hængende for endnu et magisk øjeblik, og du kan se Småt på Disney Junior.